Har du sagt? Og så alligevel. Ja, det gør du. Så præsenterer du lige, hvad der er i. Det hele. Skal det vise, hvad der er i hjemme? Skal du have en ingredienser, bare klik over hovedet? Det var dejligt. Tequila. 2/3, og så videre over til colaen her. Der er en lille smukke den der. Der er lime, og der er den her. Og der er ingen gift i. Det her, den er fjernet. Limen. Så var der sådan en med U i stedet for U. Det er ordentligt slot der. Slot. Så det hele er blandet i den der. Og jeg ryster den lige for at lige være sikker på, at den er blandet. Den er ude rundt. Ja, jeg tjekker på det. Jeg tjekker med sjovt ikke. Så får vi reaktionen. Så er jeg tjekker lige først. Så er jeg tjekker. Men sjovt har du det der. Ja, jeg tjekker med tequila. Ja, jeg tjekker med tequila. Det er faktisk en brækken over i. Han gør den videre.